Den næste opgave, det er opgave nummer 4, sæt nummer 20. I opgaveteksten, der kan vi se, at vi bliver bedt om at konstruere et parallelogram, der skal hedde A, B, C, D, hvor vi ved tre ting. Vi ved, at vinkel A skal være 55 grader. Vi ved, at fra punkt A til punkt B skal der være 8 cm, og fra punkt A til punkt D skal der være 5 cm. Derudover bliver vi bedt om at måle og beregne parallelogrammets areal. Det vil sige, endnu en gang bliver vi bedt om at konstruere et parallelogram. Det er den første ting. Og vi bliver bedt om at måle og beregne arealet. Det vil sige, at der er to ting i den her opgave, som vi bliver bedt om. Vi kan gå tilbage i vores Excel-ark. Vi har lavet plads til opgave 4. Der er to delspørgsmål. Første, tegning af parallelogram. Det er en tegning, vi skal lave i GeoGebra, så vi henviser til bilag 2. Grunden til det er bilag 2, det er jo fordi, at vi helt oppe i opgave 1 lavede to linjer i et koordinatsystem, kaldt det bilag 1. Derfor er vi nu nået til bilag 2. Anden del af spørgsmålet, parallelogrammets areal, der kan vi også allerede nu skrive, at det er aflæst på bilag 2. Så fat i GeoGebra. Åbner det. Den her gang så er det en tegning, vi skal lave. Det vil sige, vi har ikke brug for at få vist akserne. Når man skal lave en tegning i GeoGebra og en hvilken anden tegning, så starter man altid med at afsætte længden. Og en af de længder, vi skal afsætte lige nu, det er for eksempel 8 cm. Vi vælger linjestykke med en given længde. Given længde betyder, at vi kender længden, sætter punktet, vælger, at det skal være 8 cm, og det går så fra punkt A til punkt B. Hvis vi lige tjekker i opgaveteksten, så kan vi se, at det er fra punkt A til punkt B, der skal være 8 cm, så vi behøver lige nu ikke at ændre på navnene på A og på B. Så ved vi som det næste, at vinkel A skal være 55 grader. Det vil sige, at der skal gå et eller andet sted op her en vinkel på 55 grader. Vi går op og vælger under vinkelværktøjet en vinkel med en given størrelse, fordi vi ved, hvor stor den skal være. Trykker først på punkt B, så trykker vi på punkt A, og så siger vi, at den skal ikke være 45 grader som standard, den skal være 55. Om den går mod uret den her vej rundt, eller med uret den her vej rundt, det er fuldstændig op til jer. Typisk er det nemmest for mig at lave den opad, så jeg vælger, at den skal gå mod uret. Så kommer der et nyt punkt frem heroppe. Jeg ved ikke, hvor langt det punkt ligger væk, men jeg ved, at op mellem A og så det punkt, der hedder B1 heroppe, der er der 55 grader. Men jeg ved ikke, hvor det næste punkt skal ligge, så lige nu vælger jeg bare at lave en linje, der går gennem de to punkter. Det er det eneste, jeg lige nu ved omkring dem. Så ved jeg som det næste, at jeg skal lave mellem A og D skal der være 5 cm. Det vil sige et eller andet sted oppe af den linje her skal punkt D ligge, og det skal være 5 cm oppe. Til det formål, der bruger jeg min passer. Jeg vælger at lave den, der hedder cirkel ud fra centrum og radius. Centrum skal være hernede, og radius skal være 5 cm. Det vil sige, alle de punkter, der ligger rundt på den cirkel, periferi, som det hedder, der ligger her, de ligger 5 cm væk fra punkt A. Så kan jeg gå herop i værktøjet herop og vælge skæring mellem to objekter og sige, at jeg vil godt have skæring mellem den linje og den cirkel. Så kommer der et punkt herinde, som lige nu hedder punkt D, og det er faktisk utrolig heldigt, for det er lige nu det punkt, vi skal bruge. Så skal vi ikke bruge den anden linje her mere, men jeg må ikke slette den. Jeg vælger i stedet for at fjerne vis objekt. Jeg skal heller ikke bruge cirklen mere, men jeg må heller ikke fjerne den. Fjerner fluebenet i vis objekt, og jeg skal heller ikke bruge vinklen der mere. Fjerner fluebenet i vis objekt. Så er vi i gang. Hvis det skal passe det, vi har lavet indtil nu, så kan vi lige prøve at måle efter. Vi har en længde fra A til D, der er der lige nu 5 cm. Fra A til B er der lige nu 8 cm, og vinkel A er 55 grader. Ifølge det, vi har fået at vide, så er det fuldstændig det, vi bliver bedt om. Så skal vi bare tegne figuren færdig. Problemet er lige nu, at
vi ikke har flere oplysninger. Så ud fra at det er et parallelogram, skal vi kunne tegne den færdig. Og parallelogram betyder, at den har to sider, der er parallelle med hinanden, og to andre sider, der også er parallelle med hinanden. Det vil sige, at den side skal ligge et eller andet sted herover i samme vinkel. Der kan man gøre det, at man kan lave et linjestykke med en given længde og sætte i punkt D. Og hvis den skal være lige så langt som A til B, skal der også være fra D og helt ud til C, så må der også skulle være 8 cm der. Nu kommer der i stedet for et punkt E herude. Det var forkert. Det omdøber vi lige. Højreklikker. Omdøber. Det skal være punkt nummer C, der skal ligge der. Så kan I jo næsten regne ud, hvor langt vi er fra at være færdige. Vi vælger lige at gå herop og tegne det sidste linjestykke mellem punkt C og punkt B. Hvis vi har gjort det rigtigt, så skulle de meget gerne have de samme længder, som dem de ligger overfor. Voilà. Det sidste, vi bliver bedt om, hvis vi går tilbage i opgaveteksten, nu har vi konstrueret, vi har tegnet parallelogrammet, nu skal vi beregne arealet. For at kunne gøre det, så skal vi lige lave det, der hedder et polygon oven i vores figur. Vi kan se heroppe, der står klik på alle hjørner, og til sidst på det første hjørne igen. Klikker her, der, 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 og til sidst tilbage på A igen. Så kommer der en rød streg rundt om, det betyder, at nu har vi lavet et polygon oveni. Og vi går herop, og så vælger vi i stedet for areal, og trykker lige ind midt i det hele. Og så kan vi se, at arealet af A, D, C og B, det er 32,77. Det tager vi lige tilbage i vores Excel-ark. Parallelogrammets areal, vi har aflæst det på bilag 2, og vi fik, lad os lige dobbelttjekke, 32,77. Så 32,77. Vi skal også lige have en enhed på. Hvis vi har tegnet vores figur i centimeter, så betyder det, at vi har taget nogle centimeter og ganget med nogle centimeter. Det vil sige, at den enhed, der kommer, det skal være centimeter i anden. Det er der, hvor vi trykker alt 0, 1, 4, 5, 8 ned. Så kommer der opløftet i anden.